God formiddag og velkommen til denne særudgave af Players Lounge. Vi varmer op til det store fodboldbrag mellem Unge Maniacs og Studinese. I anledning af denne vigtige kamp har vi fået Dennis Kortsen fra Unge Maniacs i studiet og Nikolaj Albrechtsen fra Studinese. Velkommen til. Og vi starter med forventningerne til dagens kamp i dag. Vi lægger ud med de unge mænd. Hvorfor lige hedder Unge Maniacs? Hvad er lige med det navn? Unge Maniacs er et fremragende navn. Det har vi altid heddet. Det var noget, klubben hed, inden jeg kom til. Ja. Og Nikolaj Albrechtsen, jeg vil meget hellere høre om dine forventninger til kampen i dag. Jamen, vi har, selve kampen, der har vi sgu ikke de store forventninger til. Det er mere festen bagefter. Vi regner med at blive ret fed, fordi vi mener ikke rigtigt, at de såkaldte Maniacs har fortjent kampen overhovedet. Så på den front, der gør vi også ikke rigtig nogen forventninger om resultatet, om det bliver 10 eller 15-0. Det er også underordnet. Det vigtigste for os er, at vi har en fest. Dennis, hvordan mener du jeres chancer i kampen i dag? Jamen, jeg regner med, at vi skal spille bolden frem og tilbage og slå ja, det langt. Ja, det er fint. Men prøv lige at høre med. Vi stiller over til vores kommentator, Morten Bisgaard. Morten Bisgaard, i morgen spiller Studinese Calcio mod første semesterholdet. Du er ikke en del af Studinese Calcios brutotrup. Hvordan har du det med det? Ja, jeg er selvfølgelig rigtig skuffet. Jeg har det rigtig skidt. Jeg har gjort utrolig meget for at være i form til netop den her kamp, og at jeg så bliver droppet på grund af, at jeg er 36 år, det synes jeg på en måde er selvfølgelig skuffende, men også, jeg synes, det er lidt for dårligt af trænerteamet at give mig den melding, på bekostning af min alder. Du er blevet vraget til fordel for flere unge spillere. Hvad ser du som styrker på Studinese Calcios hold? Ja, der er selvfølgelig, det er svært at fremhæve nogen, som spiller på bekostning af mig jo, men der er rigtig mange gode spillere på holdet, og selvfølgelig op foran, hvor Krølle, Albrechtsen og Munk, meget bevægelige, meget direkte i deres spil. Det er selvfølgelig en styrke for holdet, og så selvfølgelig også Mikkel Cramon, der er over det hele, en dygtig spiller, som første semester de kommer til at slå sig på. Og du ser en del fodbold i din hverdag i form af dit arbejde på Kanal 9. Hvad har du lagt mærke til ved første semesterholdet? Ja, for det første deres uorganiserede forsvar. Jeg tror ikke, de har meget sammenhæng i kæderne. Jeg tror ikke, de ved, hvad de gør. De spiller meget for dem selv. Og så selvfølgelig, at der ikke er nogen profiler overhovedet. Det er et meget homogent, dårligt hold. Så jeg ser det ikke faktisk som nogen kamp. Det bliver lidt ligesom sidste gang, da første semester slog tredje semester, altså meget ensrettet trafik mod et dårligere hold. Og vi vandt jo 7-3 sidste gang, hvor Jakob Munk jo scorede 3 mål, og jeg tror, det bliver nogenlunde det samme i den her gang, bare tredje semester, der slår første semester. Og hvis du skal nævne lidt om Studinese Calcios svagheder, hvor ser du så første semesters chancer? Jamen, det er jo selvfølgelig, hvis tredje semester tager for let på opgaven og laver en af de der vilde fester, hvor de går og smadrer alt interiøret på SDU. Og det er den eneste mulighed, at første semester har. Det er simpelthen, hvis tredje semester allerede begynder at feste inden kampen. Fordi at der er selvfølgelig lagt op til en fest, fordi man forventer selvfølgelig en stor sejr. Tak for det, Morten. Og Nikolaj Albrechtsen, hvad siger du til den positive udmelding fra Morten Bisgaard? Jeg er da glad for, at han tror på os, og selvom han ikke er udtaget til kampen. Jeg er også ret sikker på, at vores skarpe angreb ikke får problemer med deres lidt tunge forsvar. Og så har vi heldigvis gode fløjspillere, som han ikke når at nævne. Mathias Sommer, han er rigtig stærk, og det bliver også udslagsgivende. Jeg kan ikke rigtig se, at de har nogen modtræk overhovedet. Ja, profiler er der jo nok af på Studinese-holdet, og vi var så heldige som det eneste medie at være med til den afsluttende træning i går. Prøv at se med her. Hey, Andreas Müller! Må vi tale med dig et øjeblik? Så er det. Andreas, Jeg får anført for Studinese. jeg vil gerne lige høre, hvad er dine forventninger til kampen i morgen? Jamen, jeg forventer en god velspillet kamp fra vores side. Indtil nu, der er der ikke meget, der tyder på, at vi får meget modstand, men vi vil bare gå ud og spille vores spil, og så vise, at vi kan.
Jeg vil bare gerne lige høre, hvad er dine forventninger til kampen i morgen? Altså mod første semester, eller? Unge Maniacs, hvad er dine forventninger til kampen? Jeg ved faktisk ikke så meget om det, men jeg ved, hvad jeg selv kan, og jeg ved, hvad vi kan, og jeg er sikker på, at vi smadrer dem fuldstændig. Hvad er det så, I kan? Jamen, vi kan spille fodbold. Det er det handler om. Kan du uddybe det lidt? Jamen, jeg kan jo kun tale for mig selv, og jeg ved, at jeg har spillet rimelig højt. Nej, Okay. Jakob, jeg vil gerne lige høre, hvorfor skal I egentlig møde Unge Maniacs i morgen? I er jo langt over niveau. Jeg ved det ikke, jeg tror, det er sådan noget show-off-kamp. Det der Harlem Globetrotter-stilen. Ja, jeg tror, det er opvisning. Hvad forventer du af kampen? Ja, jeg forventer, at vi vinder stort. Altså, de kan ingenting, har jeg hørt og set. Altså, de er dårligere end CK, altså de kan ingenting. Hvad mener du om navnet Unge Maniacs? jeg synes, det er latterligt. Jeg forstår ikke helt, hvor det kommer fra. Det virker som en flok amatører, både på og uden for banen. Ja, det ser jo lovende ud med Studineses træning. Og ja, nu er der kun få timer til kampstart, og vi har netop modtaget holdopstillingerne fra Unge Maniacs og Studinese. Og Dennis, kunne du prøve at kommentere lidt på jeres startende 11? Ja, vi har Pelle på mål, og han er jo 1,77 høj, så han burde kunne nå til det hele. Og så har vi den assisterende træner på venstre bakken over bag ved mig, og så kan han spille lidt sammen med mig derovre, det er godt nok. En solid opstilling. Klar. Ja, det lyder jo ikke som om, der er meget idé bag den holdopstilling, men Nikolaj Albrechtsen, hvad siger du? Til Unge Maniacs? Ja. Skal vi lige se på navnene en gang. Der er en, der hedder Pelle. Ja. Jeg har hørt, han ligner PDB lidt, men om han kan stå på mål, det har jeg tvivl om. De har en Anders Dahl på højre midt, står der. Og jeg har hørt, at han har gået til springgymnastik, og det er vist hans bedste præstation her i livet, indtil videre. Er det noget, du mener, han kan bruge i kampen? Kun når han skal til indkast, fordi han kommer ikke til at røre bolden med fødderne, er min klare overbevisning. Jeg vil egentlig hellere tale om Studineses hold. På Studinese har vi to stærke midterforsvar, Kasper Tim Pedersen og Dennis Krog. Dennis han er alderspræsident, men jeg har høje forventninger til ham. Vi sparede ham i sidste års opgør for at få plads til ham i denne her kamp. Men udover de to har vi 9 andre profiler. Vi har 11 stærke startende. Men det der gør mig overbevist om, at vi vinder med de der 10-15-0, det er vores bænk, der er så bred. Blandt andet har vi Steffen Koldborg som første reserve. Han er faktisk ham, der har fratvunget Morten Bisgaard en plads i brutotruppen. For det har været stærke præstationer til træning og gode driblinger. Generelt set er Koldborg den mere kreative type frem for Bisgaard. Og det er det, der har gjort, at jeg har valgt ham sammen med resten af trænerteamet til en del af truppen. Og selvom der ikke er meget spænding i det, så kan vi jo lige prøve at snakke lidt om hvad resultatet bliver i dagens kamp. Dennis, hvad siger du? Jeg regner med, at vi holder dem stangen til pausen, og så tager vi dem i anden halvleg på Kondi. Men I taber, det er det, du siger? Nej, uafgjort. Ja. Nikolaj, har du nogen afsluttende kommentarer til det her? Jeg vil slet ikke kommentere på resultatet. For alle, der har bare mere end 2 hjerneceller, så er det meget klart, at Studinese ikke vinder med under en 5-6 stykker. I stedet for ved at stille det store spørgsmålstegn om, hvorvidt et hold som Unge Maniacs kan hedde noget så latterligt og simpelthen få lov til at stille op imod os. Jeg har min tvivl om, hvem der har arrangeret den her kamp, men nu spiller vi den, fordi vi har fået besked på det. Og så må vi se, om der skal være sagsanlæg bagefter, fordi det er spild af tid. Tak for det, Nikolaj. Og her til sidst, der slutter vi af med Studinese-spillernes bud på kampen i dag. Jeg tror, det bliver 7-3, ligesom sidste gang. Muligvis fordi, at tredje semester nok tager lidt for let på opgaven, når man først kommer foran 7-0, og måske får lidt medlidenhed med første semester. Så jeg vil råde publikum til at møde tidligt op, for jeg tror, det bliver scoret ret mange mål tidligt i kampen. Jamen, det ved jeg faktisk ikke, men jeg ved, at jeg scorer 5 kasser. I år der satser vi på en lidt større sejr. 8 mål er planen. Jeg tror, vi er oppe på en 7-8-0 eller noget i den stil. Får vi et mål for dig af? Nej, I får ikke 1, I får 5. Ja, der er vist slet ingen tvivl om, hvem det er, der løber med sejren i dag. Så nu er der jo kun tilbage at ønske Studinese held og lykke. Og så ses vi på banen inden så længe til et brag af en kamp. Det var Players Lounge for i dag. Tak. Tror du ikke, vinder i morgen, Dennis? Nej, vi popper ind.
Hvad for noget? Vi er potringe. Hey! Vi er potringe. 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 Potringe. Hey!